Ja. Vi skal fortælle jer om forskellige samfundstyper. Jeg vil fortælle jer om det traditionelle samfund, det moderne samfund, og så vil Jonas slutte af med at fortælle jer om det senmoderne samfund. Det traditionelle samfund, det stammer fra ca. 1500-tallet til 1750, hvor det moderne samfund stammer fra ca. 1750. Det traditionelle samfund bygger på den her naturaløkonomi, det vil sige, at man handlede med ting på en måde, i stedet for at bruge penge. Det var meget, du må få min ko, hvis jeg må få 3 af dine grise. Det traditionelle værdisystem bygger meget på fællesskab, hvor det moderne samfund bygger på samfund. Det traditionelle samfund er meget sådan med autoritet, hvor det moderne samfund er meget på magt, for eksempel. Så det vil sige, at det traditionelle samfund, det var meget kongen, der styrede det hele, hvor i det moderne samfund, der er det mere politikerne, der sidder på magten. I det traditionelle samfund, der var det meget med status. Man gik rigtig meget op i det her med, hvilken status man havde. Hvor det i det moderne samfund byggede meget på klasser, hvor man var opdelt i de forskellige klasser, i og med hvor meget man ejede, eller hvilken klasse du tilhørte i samfundet. I det traditionelle samfund gik det meget op i det hellige, og meget overtroisk og troede på Gud og de hellige ting. Det var rigtig vigtigt for samfundet, og det var ligesom det, at de levede og åndede for. I det moderne samfund, der er det mere det her sekulære, hvor det er, at man er begyndt sådan, ikke at tro så meget på de overtroiske ting mere. Man begynder mere at se på, at for eksempel videnskaben inden for fysik og naturen og matematikken, så man er lidt mere til det videnskabelige, i stedet for det overtroiske. Ja. Det senmoderne samfund, det strækker sig fra ca. 1970 og frem, og så det er meget kendt her i Danmark, da vi ikke bruger så meget handel, eller vi er meget, det senmoderne er meget vidensøkonomi, polycentrisk samfund, som betyder, at beslutningerne ikke kun bliver taget ved én post, altså for eksempel som i det traditionelle samfund, hvor det var kongen, der tog beslutningerne, men hvor det er en enhed eller et folketing for eksempel, der tager samfundet, tager valgene. Vi takker. Farvel.